Velkommen til Sula Wars 2016! Sidste år, der var Sula Wars i et nedlagt supermarked. Skal man opgradere lidt så? Ja. Forum. Københavns største indendørs venue. Så venter bare lige på Danmarks største party crew, der skal hjælpe med at holde festen også. Syg i morgen, vi holder dig vågen. Vild. Hvad sker der? What? Rum er nice, altså. Ja, boom. Perfekt. Højt til loftet. 24 meter. Så, ja. Fedt. Og jeg tænker lysshow, så der bliver fyrværkeri. Lattergas. Folk kommer sådan lidt ind. Undskyld, men er det to busser der? Og så er der højtalerne. Hvad har du ellers? Der skal bare, så skal der alkohol til, ikke? Det jeg lidt tænker, det er, at folk skal være fucking stank Bacardi. Stank Bacardi? Hvem fuck siger det? Altså. Ja. Det er der ingen, der siger med, jo. Vi skal være wasted. Okay. Altså, vi skal bare tyre det ud af, ikke? Hot shots, Galliano, smølfespark, tequila. Det er faktisk primært det, der ikke er nogen, der drikker det, du lige nævner. Okay. Altså, de skal jo vælge det rundt, altså, så er det heller ikke nogen hemmelighed, at pigerne gerne vil lidt mere, når de lige er det stive, ikke? Det er rimelig god til at give fingrene med. Man skal bare slaske rigtig hurtigt rundt. Okay. Altså, er det sådan en Bill Cosby-ting, vi er ude i, eller? Altså. Hvad er det for noget komiker og pis? Altså, I skal, er du en hvid Cosby, eller hvad? Nej, jeg synes, det er racistisk at sige hvid. Altså. To. Det er intet med racisme, eller? Nej. De skal jo ikke sove, altså. De skal være vildere. Så ligesom, du vil gerne også kunne se. Altså, pigerne går jeg ud fra, det er i øjnene, når du er voldtaget. Nej, jeg ved ikke, hvor du skal hen, men det er voldtægtssnak, det er. Okay. Og den ryger listen, og det er en brainstorm, det her, så det er super fedt, at I nævner det. Ja. Ja. Men altså, så er det jo bare, så du tænker jo bare techno, ikke? Yeah! Bare techno, der bare. Heller ikke. Jamen, det er fair nok. Ja. Så er det, så siger jeg, det er også det, det er derfor, jeg er glad for, at I lige siger det. Ja. At det bliver alt andet. Men så mangler vi vel reelt set bare, at du har hyret en eller anden træt stripper, der står et eller andet sted. Check på den. Det har du. Der kommer stripper. Det er jo det mest kvindenedsættende, du overhovedet kan gøre. Altså, kom okay. Ud med den. Du skal nok lige arbejde lidt mere på de der idéer der. Så det var ikke meget, I kom med, kan man sige. Jamen, som udgangspunkt, hvis det var os, så tror jeg bare, at vi havde holdt en privat fest. Ja. Det er jo det, man ligesom. Straight up. Der er køkken, man kan lige stå og ryge, der er stue, man kan stå måske lige og danse. Der er nogen, der har lavet en nice playlist. Lille soveværelse, hvor du giver fingre. Gør man det til privatfest, eller? Ja, ja. Det gør vi. Så kører vi privatfest. Der har du. Så er det det, du gør. Privatfest, mand. Kør med det, mand. Kør med det. Privatfest, det bliver fedt. Men de kan bare ikke rigtig være i min lejlighed, kan man sige. Sådan. Du kan bare bygge en lejlighed. Så bygge en lejlighed. Byg en herinde. Altså, byg en. Lav det. Woo! Danmarks største privatfest.